melding om ild i institutionen her på Vester Ringvej ude i Idrætscenteret. Og ved ankomst, da vi fik alarmen kl. 7.10, der kan vi se, at det brænder. Men det bliver også taget mod af de håndværkere, der er her. Der er der en lille smule ild op i sædebeklædningen på tilbygget, hvor de er ved at bygge om. Vi får brækket nogle plader af, vi får slukket det, vi får ekstra mandskab ude. I alt er vi faktisk 12 mand. En tankvogn, en redningslift og to, og hvad det hedder. Og så meget problem. Og vi får slukket det, vi får skåret af taget, der, og nu har vi så brandlagt på den næste times tid. Der har været ild ind under ved tagkappet, og det har vi skåret af deroppe. Er det et meget vanskeligt sted at komme ind? Det er jo aldrig nemt, ikke også? Man skal lige op over en masse tag her, før man kommer frem til det tag, hvor vi skal være. Og der har vi så været og pille af det træ, der ser i kanterne der, og så selve tagkappet ovenover. Hvad får det betydning på byggeriet videre? Jeg tror ikke, det får nogen direkte betydning. De lapper taget deroppe, ikke også, og så reparerer de det, vi har skåret af bagefter.